Og den er også lang. Næsten 3 meter. Og så gør den jo faktisk giraffen til verdens højeste nulevende dyr. Næsten 6 meter høj. Det er latterligt højt. Men sådan har det ikke altid været. I gamle dage, for millioner af år tilbage, der gik giraffens forfader og formoder rundt i Afrika, og de var egentlig ikke særlig store. De var sådan lidt hjortestørrelse og sådan lidt korthalsede, og de gik omkring, og så spiste de blade fra akacietræer sammen med alle de andre hjorte og geder og antiloper. Og det var nederen, for så skulle man dele. Alle kunne nå de samme blade, og alle de blade, der var oppe i de høje dele af akacierne, var der ingen, der kunne nå.